Jeg er netop blevet færdiguddannet og arbejder på et plejehjem, og jeg har i alle mine praktikperioder været på det samme plejehjem. Jeg hedder Mia Brøndum Jensen, og jeg er 25 år og er social- og sundhedshjælper. Jeg arbejder i et demensafdeling, og vilkåret er sådan set, at beboerne de glemmer, men de glemmer også hver dag. Arbejdet det handler meget om relationen og tilgangen til de beboere, som er der. Også at de skal huske mig. Så det jeg plejer at gøre, det er sådan set altid at smile, fordi man kommer faktisk meget langt med et smil. De fleste beboere, de husker mig som hende, den lille pige, der smiler, og det er den relation, jeg har fået. Og det kan lyde lidt banalt, men det er sådan set nøglen til at få skabt tryghed og til at få skabt en relation. Det er super fedt at arbejde med demente, også fordi man finder ud af, hvad man egentlig selv er. Det kræver en stor portion tålmodighed, og så skal man også virkelig have hjertet med. Det kan også være utroligt hårdt at arbejde så meget med ens personlige grænser, fordi det kan skabe en masse splid, hvis en beboer føler, at sin grænse er blevet overtrådt. Men min rolle er sådan i hele situationen hele tiden at have sanserne med for at forebygge splid og utryghed. Og man må jo egentlig også spille med på den virkelighed, beboeren er i en gang imellem, simpelthen for at skabe det trygge rum, som de kan være i. Meget af tiden den går også med at hjælpe beboerne, for eksempel hvis der er en, der har smerter. Som dement så kan det være svært at vide, hvor det gør ondt og hvorfor. Altså, de kan mærke, der er noget, men de kan ikke mærke, hvor. Jobbet som social- og sundhedshjælper er meget livsbekræftende, fordi jeg hver dag er i kontakt med de mennesker, der har så meget livserfaring og så mange historier. I arbejdet som social- og sundhedshjælper, der skal ens værdier virkelig være med i det. Jeg har selv en stor tålmodighed, og det er en kæmpe fordel. Og dertil så har jeg også en god situationsfornemmelse, og jeg bruger min sanser, når jeg arbejder. Fordi der ikke er nogen situationer, der er ens, så må man konstant lære noget nyt om sig selv og om, hvordan en situation så kan håndteres. Jeg er rigtig glad for, at jeg har taget uddannelsen til social- og sundhedshjælper. Men jeg vil også gerne have uddannelsen til social- og sundhedsassistent. Nu har jeg det grundlæggende, men som assistent der får jeg også lov at gøre mere. Jeg får flere handlemuligheder, og jeg vil kunne træde i karakter og selv gøre noget. Når jeg har uddannet mig som social- og sundhedsassistent, så åbner der sig også nogle andre døre. Og jeg synes for eksempel, at sådan noget som psykiatrien er enormt spændende, og jeg vil rigtig gerne have en fod inden for det felt, og det er egentlig også hele drivkraften for at læse videre. Min tid på skolen og uddannelsen har været vildt god, og jeg har virkelig været glad for det. Fordi når du går på uddannelsen, så er der meget fokus på, hvordan man har det, og om der er noget, man kan gøre bedre. Altså, det er jo ikke bare en skole. Det er egentlig også et stort testcenter. For eksempel, hvor der er fokus på, at du lærer noget i de forskellige lokaler. Skolen og miljøet har været med til, at jeg kan brænde igennem med noget, jeg synes er utrolig interessant.